I den her video der vil jeg vise, hvordan vi laver et service på et Shimano Nexus 7-gears-nav. Men før vi kan gå i gang med service, er der nogle ting, vi skal bruge. Vi skal bruge en høj beholder, hvor vi har Shimanos VB vedligeholdelsesolie. Den er hernede i. Der skal være en dybde på olien, der hedder 95 mm. Derudover så skal vi bruge fedt til vores lejer. Inden selve servicet går i gang, skal vi have adskilt vores nav. Her er det super vigtigt at være opmærksom på, at vores skifterskab står i første gear. Nu har vi fået skilt navet ad, vi har gjort klar til service, vi har vores beholder med Shimanos VB vedligeholdelsesolie. Vi har lagt noget papir på bordet for at passe på bordet. Så tager vi navet, og så skal vi have det ned i olien. Her er det super vigtigt, at du sætter det i fra venstre side først, da olien ikke må komme op over din tandkrans 1, da det ikke må komme op i griberen. Når navet står hernede i, skal det stå i 90 sekunder. Nu har navet stået her i 90 sekunder, så skal vi have den op. Det løber af. Herefter skal det ligge til afdrypning i 60 sekunder. Nu er navet hængt til afdrypning i 60 sekunder, så er det tid til at samle det igen. Dog er det vigtigt at være opmærksom på, at når du laver service på et Shimano Nexus 7-gears-nav, at vi har nogle lejer, og vi har nogle planethjul, der også skal have noget fedt. Alle lejerne skal have fedt, alle vores planethjul skal have fedt. Samtidig skal vores bremsecylinder have varmebestandigt fedt. Dette leje skal også have fedt. Nu har vi fået monteret vores støvdæksel, vores tandhjul og vores kassettejoint samt vores wire. Jeg har sat vores nav i 4 gear på vores skiftergreb, og det gør jeg for at tjekke om gearet er i justering. Det kan jeg se på vores gearindikator. Der har vi både den faste gearindikator og den bevægelige. De skal være over for hinanden i 4 gear. Så navet det er nu egentlig klar til at komme på cyklen og komme ud og køre.